Det er nok den her. Ja, vi har lige 5 minutter til lige at finde nogle flere af. Så jeg lige kan ikke lide at lodde. Nå nej, du skal filme. Ej, jeg skal se, om der er nogle flere. Hvad? Vi har nogle ej, men falder nu nok der. Så. Ej, jeg skal se det. Okay, vi er klar, Sally. Okay, I skal lytte, Michael, og passe lidt på. Okay. Her kommer vores mini elastikker og et lille der, den kører ikke særlig langt. Den kører overhovedet ikke særlig langt. Den kommer virkelig ikke særlig langt. Den kommer 2 meter. Ej, Julie, det er ikke af. Du skal bare lige snakke. Ja, nu gør den. Den kommer ikke særlig langt. Der er lige elastikker. Åh! Nej, Den kommer virkelig særlig langt. jeg tænkte, det gør den ikke. Ja!